Hej og velkommen her på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Jeg skal åbne julekalender op, og jeg glæder mig virkelig til at åbne. Det bliver en ret kort video, så lad os gå i gang. Vi skal åbne 1. december, og det første jeg vil starte med, det er Minions julekalender. Så det ser jeg frem til, og jeg ved ikke om man kan se det. Hvor er 1. december, det er i rækkefølge, kan se det heroppe. Og den første vi får her. En juleskøjte ting. Nå. Men det var sådan en juleskøjte ting, og rigtig fed. Det kommer op sådan en lille minions inden der, hvis man kan se det. Så videre. Og så skal vi i gang med det næste julekalender. Det er en pakkejagt fra Kvik. En skrabe julekalender, som er i låg. Jeg har aldrig nogensinde åbnet de her før, så lad os prøve at se. Der 1. december, den er oppe i hjernen, men det er en grønne pakke og rød strike på. Det er måske lidt ikke sådan nemt at åbne. Når man åbner op fra. Sådan, og så får man en grøn pakke, hvor man skal skrabe indeni. Og der står en lille besked her, som jeg vil læse for jer. Det står: glædelig 1. december. Vidste du, at det siden 1900-tallet har kun været landsdækkende hvid jul 9 gange? Nej, det vidste jeg ikke. Så jeg skal faktisk hen og hente en mønt og skrabe det, der er indeni. Så det gør jeg. Så har jeg hentet en mønt, og vi skal skrabe. Og lad os se, hvad vi får. Så. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men jeg får en snekugle og noget point af en slags. Og som man kan se her. Og jeg skal finde snekuglen. En snekugle, den er der. 300 kroner. Jeg tror, det er sådan, det fungerer. Jeg har aldrig røvet det. Så. Ja. Rigtig fedt. Jeg skal nok lidt ind under det, så lad os gå videre. Og så har vi en normal skrabe kalender her, som jeg ved, hvordan den fungerer. Og vi skal finde den 1. december, den er jo her. Så lad os gå i gang. Og 1. advent, det er rigtigt. Fuldstændig rigtigt. 1. advent. Så. Juletræ. Ja, et juletræ. Og det er faktisk op på 1000 kroner. Ej, million. Så den tror jeg på. Men det er ikke det eneste, vi skal skrabe af. For det var faktisk første advent i søndags. Som var i forgårs. Og den skal vi finde her. Den her bro. Her. Og og det er et hjerte. Her har vi et hjerte. Og som jeg kan se, så nej, vi har ikke vundet noget endnu. Så det har vi ikke. Så det er også 1. december, så videre til den.
til det næste. Og så skal vi i gang med Danmarks julekalender. Og den har jeg set rigtig frem til. Der er forskellige smage og varianter. Det glæder mig helt vildt meget til. Så vi skal åbne den her, tror jeg. Den er god. Så. Hold op. Ja. Og vi skal finde 1. december. Og den er her. Så. Og både fin indpakning med plast med ekstra låg. Og så får man 2 af de her kugler her. Rigtig fede. Jeg ved ikke, hvad det er med smag. Det står der ikke rigtig noget om. Så vil jeg smage mig til, hvordan de smager. Men det smager godt. Det smager rigtig, rigtig godt. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her julekalenderåbning. Til vi ses igen til 2. december, som er i morgen. Hej hej.